Ja, Madsen han kan rigtig godt lide Tunø og Samsø og Skanderborg, og så hans egen lille by, Tøjle. Og så har han rigtig meget sine venner og sin familie, og så ikke mindst Motter. Som Madsen han har sagt, bevar Tunø. Tøjle er verdens bedste by. Der bliver spillet en hel masse badmintonturneringer. Madsen er en meget vigtig del af Tøjle. Der bliver spillet badminton for børn. Der bliver også spillet for voksne. Madsen han kan godt lide vores hund Cristiano. Han har et rigtig godt badmintonhold, hvor min storebror Jonas blandt andet spiller på sø. Madsen er også ved Samsø Festivalen, og når jeg siger det, så er han hver gang. Og hvorfor så ikke lige et par øl om dagen? Skanderborg. Madsen han kommer også til Skanderborg Festival. Det er Madsen. Tillykke, Madsen, med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen, Madsen! Tillykke! Tillykke fra alle os i Tøjle. Lykke! Madsen han er en person, der altid er der, når man har brug for. Jamen, Madsen, han er jo en god kammerat. Han vil altid drikke en bajer, og han er altid hjælpsom. Nå, hvordan synes I, Madsen han klarer det? Da du startede. Ja, jeg startede. Okay. Tillykke, Madsen! Hvorfor?